Lisa, og velkommen til min YouTube-kanal. I dag vil jeg gerne vise lidt rundt på mit kontor, efter der kom den her DLC-pakke, hvor man kunne købe kontor, man kunne købe et lager, og man kunne en hel masse fede ting. Der er sidenhen også kommet den sidste nye med race og stunt race, med mange nye biler i. Jeg er bare lidt sådan, jeg vil ikke bruge mine penge på nye biler. Men nok om det. Jeg vil godt vise jer mit kontor, hvordan det ser ud, efter du har solgt for lidt over 17 millioner. De præcise tal ser vi i computeren lige om lidt. Men først og fremmest så vil jeg sige, I behøves ikke at købe den her Maze Bank, der ligger her. Hvis du skal have det hele i den, så løber den altså op i 6,6 millioner. Jeg betryder inderligt, at jeg har købt den, fordi jeg kunne altså godt have sparet de 3,5 millioner ved at have købt den lille, der ligger herover et eller andet sted. Men nok om det. Som sagt, jeg har jo ingen modder account, så jeg har tjent mine penge op på ærlig vis, og jeg har haft nogle awesome venner, der har hjulpet mig rigtig, rigtig godt på vej, vil jeg sige. Og I kan se, jeg har lidt over 18 millioner lige nu. Og der har jeg fået på tjent vis. Vi går lige ind i first person, så I kan se mit kontor på den rigtige måde. Men sådan her ser det altså ud op i Maze Bank, og lad os gå ind og hilse på sekretæren. Og så vil jeg vise lidt rundt på mit kontor. Sådan ser hun ud, og det hedder mit kontor, SS Martha, opkaldt efter den gamle danske film. Men nok om det. Jeg har jo købt det hele, og det vil sige, at man kan have en seng heroppe. Det vil sige, at man har badeværelse herude. Lille brugskabine, må jeg sige, men den er der. Og herover har vi så toilettet. Lidt åndssvagt lavet, man kan ikke rigtig komme ind og ud, men der er toilettet og, og det hele her. Så har vi en lille seng, man kan sove på, og her kan man se, jo mere du, altså hvis du lige er startet op med dit kontor, så er det meget normalt, at du ikke har ret meget til at lægge, du har en ingenting faktisk. Så når du så får stjålet nogle ting, eller får købt nogle ting og lagt i dit lager, så kan du, så får du det rundt omkring, et rare item rundt omkring, elfenhorn, smykker, ure, telefoner, computer, DVD'er, TV, og jeg skal komme efter dig, skal jeg, og jeg har også nogle få diamanter til at stå, og sådan lidt værre ting rundt omkring. Og man kan se, at mine penge er begyndt at komme ind her, og det ser I hvorfor lige om lidt. Men når det ser ud, så er der kommer der ikke rigtig noget ud endnu. Jeg er ikke sikker på, om der kommer noget ud endnu, fordi mit mål er at komme op og sælge for 25 millioner. Jeg har et stykke vej endnu. Men igen, så er der computer her, folk kan låne. Her kan vi se, der har vi de der dukker der, som Trevor er lidt uheldig med i hans The Heights, man kører med. Så der er lidt piller i de dukker der. Der er penge og computer, sølvbar og flere penge. Smøger og flere penge. Stoffer. Flere penge. Våben. Flere penge. Ja, bare gør det kort, ikke? Så har jeg bare penge overalt. Stort set bare overalt. Og fordi jeg valgte at gå i first person, det er fordi, så kan I rigtig se, hvordan det bare ligger og flyder over det hele med penge. Det er helt hjernedødt. Jeg har solgt for over 17,5 millioner, altså. Jeg går ind og viser et præcise tal lige om lidt. Og her kan I se, altså, udover I får de ting, I får i jeres lager, jo mere I sælger for, jo mere ligger pengene sådan set bare og flyder på gulvet. Det er helt hjernedødt. Helt hjernedødt, så mange penge, der ligger og flyder her. På bordet, under bordet, på sofaen, under sofaen, over det hele. Det er simpelthen, og herover os. Jeg håber I virkelig, virkelig, I kan se det, hvis det går for stærkt, så undskylder jeg meget. Men ja, vi tager det sgu stille og roligt, som det kommer. Men ja, hvis det så ikke er nok, så kan vi jo lukke op her indtil. Man kan jo købe sådan et pengeskab. Og ja, der er sågar også penge i. Så ja.
Men når der ikke er plads i pengeskabet, så må vi jo lægge det på gulvet, som I kan se, jeg har gjort her. Og vi har også våbenskabet, det kan jeg lige prøve at lukke op, så kan jeg vise jer det. I våbenskabet det er det skide smart, fordi der kan du bestemme, hvad du vil gemme af dine våben, altså så du ikke viser dem herude. Og sådan nogle ting her, det er skide smart, det kan jeg godt lide. Men ellers så kan man jo se her, der ligger bare penge overalt. Piller, stoffer, våben, smøger, sprut, pelse, tv, malerier og bare penge over det hele. Og for at komme, og her foran har vi også diamanter, der ligger på bordet og mange, mange ting. Nu har jeg ikke, altså jeg har kun solgt for, nu kan vi gå ind og se, hvor meget jeg har solgt for. Og det gør vi her. Vi går ind, jeg skal ikke hente nogle kasser nu, så jeg går bare ind og kigger, hvad jeg har solgt for. Jeg har solgt for 17.571.724. Jeg har tre varehus, to store varehus. Når de er fyldte, så kan jeg sælge dem for i hver 2,2 millioner. Hvis jeg så gør det i en fuld session, så får jeg en stor bonus, næsten en million i bonus, hvis sessionen er helt fuld. Det er bare deal up. Så, men det kræver selvfølgelig, at man har nogle awesome venner, der gider hjælpe en, og det har jeg. Det er super fedt at have sådan nogle rigtig fede venner, og jeg er rigtig glad for, at de hjælper mig. Jeg hjælper jo også dem. Så, men ellers så er vi ved at prøve at opnå målet ved mig, fordi jeg er tættest på at sælge for 25 millioner i varehus. Bare for at se, hvordan det kommer til at se ud heroppe. Jeg tror, det kommer til at flyde endnu mere, end det gør nu. Som man kan se, der er også under mit kontorbord. Ved siden af. Det er helt sindssygt. Men super, super fedt. Så det var altså sådan, mit kontor ser ud lige nu. Som, ja, man kan se her. Det er over det hele, og det er på vej ud til sekretæren også. Og puha, der er meget. Og nej, jeg har ikke hacket mig til det her, til de her penge her, eller moddet mig, eller nogen som helst former for snyd. Jeg har kørt mange heights, jeg har kørt mange missioner, og så kan man se her, når man går i dem, så flyver pengene omkring en. Det er sejt. Simpelthen. Så fedt. Prøv at se, man kan. Jeg kan nærmest tage bad i dem. Det er helt sindssygt. Men helt i orden. Jeg spiller, mit level er også, man kan se, jeg er næsten i 400, og efter den nye her med kontor og kasser, så går man altså bare sindssygt hurtigt i level. Det er helt sindssygt. Jeg har taget næsten, 60 level på, hvad? Ikke ret lang tid. Altså, det er helt ekstremt. Altså, spiller jeg jo også andet, men det er helt vildt, du går så hurtigt i level på det. Så hvis du er en low level og har en ven, der har sådan en kontor, der skal hjælpe til at fylde kasser op, jamen ved du hvad, så spørg om du kan blive bodyguard og hjælpe med at køre kasser. Tro mig, I kommer så hurtigt op i level. Det er helt ekstremt. Men jeg laver den her video her, fordi jeg godt kunne tænke mig at vise jer, hvordan et kontor kan se ud, efter man har handlet ind for 17,5 millioner, eller man har solgt for 17,5 millioner. Læg mærke til, hvor pengene ligger under sofaen, under bordet, foran fjernsyn, bag stolen, ved fjernsynet. Det er helt ekstremt sindssygt. Altså bare det, man har våben, stoffer og alt det til at stå, okay, det fylder lidt, det er færdigt, det gør det. Men er du sindssygt, det er fedt. Mange af mine venner synes, det er fedt at komme herop og så bare gå i dem, som jeg gør her. Altså det er, prøv at se, hvordan de vivler omkring dig. Og se, hvordan de, hvis du løber oven i dem, så vivler det omkring dig. Det er sindssygt, og det er fedt. Så jeg håber, at det har givet jer blod på tanden til at virkelig fylde jeres kontor op. Det ligger bare flid over det hele. Så jeg vil sige tusind, tusind tak, fordi I lige gik med. Og husk at smide en like. Og husk at smide en subscribe, hvis I har lyst til det. Og så husk at følge med på mine streams på Twitch, når jeg streamer. Det gør jeg dagligt. Så tusind, tusind tak, fordi I kiggede med her. Det var super sjovt og super fedt, og at I gider at kigge med. Og jeg synes, at ja,
Skriv, hvad I synes om sådan et rodet kontor, hvor der bare ligger penge. Jeg kunne godt tænke mig at høre jeres mening, og hvad, hvis I har et kontor, hvor meget I har solgt for, og hvis I kan, sende et screenshot af, hvor mange penge, der ligger i jeres kontor. Det kunne være super fedt at se, hvordan andre har det i deres kontor med penge og alt det her hulumeja. Så igen, super fedt, I gider at kigge med, og tusind tak, fordi I gider at slå et smut forbi min YouTube, og det var super hyggeligt og super fedt. Husk at subscribe, husk at smide en like, og hvis I har lyst, smid en kommentar også. Ja, vi ses jo nok ude i GTA-verden. Jeg er villig til at hjælpe jer, hvis I har brug for hjælp i hvert fald, det er helt sikkert. Så peace derude, og pas godt på jer selv, der er kun jer, der gør det. Hej hej.